Evans, og lad os se, hvad der venter. Vinder på knock-out, Michael Palo! Der er mange mennesker, der har hjulpet mig i min karriere. Dem vil jeg gerne gøre stolte, og derfor presser jeg mig selv ekstra til træning. Min far, han er der tit til træning. Han er en af dem, der kender mig bedst, og han ved, hvor mine grænser er. Derfor får han mig til at yde lige det her. Han er så stærk. Han rammer så hårdt. Skåret i granit. Sindssygt har jeg skiftet klub. Det betyder, at jeg tager tog fra Odense til København flere gange om ugen. Det er selvfølgelig en masse pendleri, men det er det hele værd. Mit klubskiftet til CSA har gjort, at jeg har fået nye rutiner, bliver presset på nye måder, og derfor også kommet noget nyt til den her kamp. Jeg besejrede nemt Tondrik, men smadrede ham sidst. Jeg føler, at jeg kan gå 4 runder i højt tempo, hvis det skulle være. Det her det bliver kaldt den største kamp herhjemme nogensinde. Det er fordi, vi er toppen. Jeg er bare lige lidt bedre. Simon, han er rigtig stor i munden. Og han har sagt en masse ting. Men når først vi træder ind i bulder, så betyder det intet. I kan se, der er bælge på spil. Jeg er ret sikker på, at det klæder meget bedre end ham. Retten til at få lov til at kæmpe i finalen. Simon er helt sikkert en stor og stærk modstander. Men som man siger, jo større de er, jo hårdere falder de. Jeg har aldrig været så klar til en kamp, som jeg er til den her. Jeg kan ikke komme med noget, jeg ikke ved kommer. Men jeg kan love, at jeg kommer med noget, han ikke forventer. Min plan er at vinde den her turnering, og det skal simpelthen stå i vejen. Mikkel ønsker sig alt muligt held og lykke i Bellator. Men han kommer der til med en nederlag i bagagen. Fantastisk slutning, og vi har 2 finalister nu. Mikkel, nyd du ubesejret. For det er du ikke længe nu. Så skal vi ikke vente mere. Kampen, som alle har ventet på i MMA i Danmark, den er lige om hjørnet. Det er kampen om Royal Arena-bæltet i mellemvægtsserien, og det er mellem Mikkel Parlo og Simon Carlsen. Det bliver ikke større, det her. Det er lige præcis, hvad det ikke bliver, fordi at vi står på et fundament af enormt vilde kampe, og tror stadigvæk, vi kan toppe det her. Det er Royal Arena 1, som vi lukker af nu med finalekampen i Royal Arena 2, hvor vi simpelthen har fundet toppen af 84 kilos vægtklassen. Det her er uden tvivl de bedste danske fighter i den her vægtklasse. De er, jamen selvfølgelig har vi Parlo, som er vores unge golden child, som vi satser på at blive den nye store eksportvare, nu når hr. McKinney Møller ikke er her længere. Men der er en herre, der har tænkt sig at kaste grus i det maskineri, og det er Simon Carlsen, der absolut ikke er til at blive skære med. Hvis vi så ham i går, det er en mand, der er bygget af ren brystkasse og et par muskler over alt alle andre steder. Han lukkede sin sidste kamp ned med det ondeste hug til kroppen. Du så, at Parlo har den samme, men det er 2 mænd, som der måske er spejlbilleder af hinanden. Det er så spændende, det her. Folk de siger, at Parlo han vinder kampen, men folk de siger også, at alt kan ske i den. Og jeg er så spændt. Det er det, der gør MMA så ekstremt interessant. Det er, alt kan ske. Mikkel Parlo, Simon Carlsen, vi gør klar til kamp.
Simon Carlsen på vej ind til sit livs største kamp. Det tror jeg godt, vi kan garantere. Han har kæmpet 10 professionelle kampe, og indtil videre har han sejret i det 7 og tabt i 3. Vi så ham i Royal Arena 1 være et modbydeligt bæst nærmest i ringen. Han er, når han virkelig folder sig ud, en meget, meget, meget grum MMA-kæmper, som vi skal se om et øjeblik. Men han møder helt sikkert en lige mand i Mikkel Parlo. Spørgsmålet er, om han kan overraske alt og alle, Michael Jøden. Kan han det? Altså, selvfølgelig kan han overraske, fordi at nogen de siger, at jamen, Parlo han blev fundet af Bellator, og det er ligesom deres argument for, at han er favoritten i dag. Men Carlsen kunne lige så godt være blevet fundet af Bellator. Han er en lige så imponerende kæmper, og de minder netop rigtig meget om hinanden. Jeg tror, forskellen er selvfølgelig, at det er så smukt at se, at Parlo han har 0 nederlag. Og dem har Carlsen desværre inkasseret et par af. Men det er jo der, forskellen ligger på de to herrer. Og så kan man sige, at der er mange, der også gerne ser Parlo vinde, fordi han er den unge helt, hvor at nogen de siger, at Carlsen mere er skurken. Altså, det er jo næsten helt som the good guy og the bad guy. Men det er altså bad guy og good guy, der begge to har lyst til at give en omgang fryl til den anden. Så jamen, det er netop, jeg synes, de minder jo faktisk lidt om hinanden. Men Carlsen er måske mere en verdensmand. Han har rejst mere, han har været rundt i flere klubber. Det er faktisk det, som unge Parlo han er i gang med at gøre nu, hvor han for eksempel har været over træne med Martin Kampmann op til Martin Kampmanns sidste kamp. Han har været i Californien og træne med Mark Nunes' Reign. I det hele taget, altså, man kan mærke, at nu fokuserer han virkelig på det her. Så ja, jeg kunne tale 100 år, men jeg vil bare have til at løbe hurtigere ind. Det er lige her, og det er lige nu, som Fat Boy Slim selvfølgelig har det med at synge i sin sang. Fat Boy Slim er jo ikke kommet ud til sidste festen, men som er på vej til Danmark. Jeg tror faktisk, Fat Boy Slim han spiller i Danmark. Er det om 2 måneders tid? Det kan man alt sammen se inde på vores hjemmeside og alle andre steder. Det er ikke det, det skal handle om nu. Nu skal det handle om, at man skal finde ud af, hvad man tror vinder. Gå ind på Unibet, læg en 50'er på det, og så bliver kampen måske endnu bedre. Og vi ser her Thomas Lacour og Tu Tinker, der jo netop også ligger Stalby inden, kommer også til at være ringside på den unge Parlo. Og Carlsen, altså kig ind på Carlsen. Det der, det, han ser farlig ud. Han ligner en ond version af Gromit fra Wallace & Gromit. Og her har vi altså Mikkel Parlo, blot 22 år gammel, for fanget, og han er altså et af de allerstørste talenter på den internationale MMA-scene. Han er faktisk tabt for dansk MMA, men han gør altså en sidste visit, formoder vi her, i Royal Arena. Nu må tiden jo se, hvad der sker. Skal han sendes afsted med USA med nederlag, eller skal han sendes afsted til USA med det her bælte under armen? Det får altså, vi svaret på. Kontrakt, mine damer og herrer, dette er aftens main event. Royal Arena 2 er præsenteret af Loaded, Unibet, Ekstrabladet og Wicked Ones. Vores main event er finale i Royal Arenas mellemvægtsturnering. Kæmperen i det blå ringhjørne, han er en MMA-fighter med en professionel rekordliste på 7 vundne, 3 nederlag. Han er 28 år gammel, måler 1,91, vejer 84 kilo fra Odense, Danmark, Simon. I det røde ringhjørne. Han er en MMA-fighter. De bærer Parlo. Han er en rekordliste på 7 sejre, ingen nederlag. Han er 21 år gammel, måler 1,77. Han vejer 84 kilo fra Vangel, Danmark, Mikkel Parlo! Og hvad sker der? Sponsoreret er Unibet, og vores kampleder er Christian Haklov. Vi ser, om vi får noget statistik op. De er i hvert fald klar, men ja. Case of a draw. Fight fair, fight clean, fight to win. Touch gloves. Hvis du kigger på det her, altså, Carlsen, forskellen er rækkevidde. Han er bare større, og det er jo svært at tro, at de to mænd egentlig vejer det samme. Men det er bare alt med Parlo og bredt. Simon Carlsen fik en
ikke så heldig modtagelse af publikum herinde, og alle er med Parlos side. Jeg er sikker på, Simon Carlsen er endnu mere tændt nu. Jamen, det er netop det, der tænder ham. Altså, bad guys lever jo på, at folk de buer. Og energien, når folk de buer, er jo lige så høj, som når folk de jubler. Til gengæld er han ser lidt påpasselig ud. Men der er ikke nogen af dem her, der har lyst til at tage det første slag. De vil stor gerne respekt. Og den gensidige respekt her er måske lidt farlig. Men det handler selvfølgelig også for os om, jamen, har Paolo allerede sit fokus på Bellator, eller er hans fokus 100% herhjemme i Danmark? Hvis hans fokus ikke er 100% hjemme i Danmark, så kan det være farligt. Og det, der sker nu, er selvfølgelig, at Paolo, han prøver på at lukke distancen og komme ind. Og Carlsen, han vil jo gerne kunne sparke ham, kunne slå ham med jabs, men holde ham på afstand, sådan det er ham, der er den eneste, der egentlig får kontakt med modstanderen. Men de her små, altså de er jo ikke små, men de kortere hænder, som Paolo har, skal til gengæld heller ikke lades lige så meget op. Igen, ja. Altså, enten kunne han gå tilbage, eller løbe frem for at udligne kækket. Så er Carlsen her med et par aggressive tiltag. Meget aggressiv. Meget aggressiv. Jeg har aldrig set Paolo blive presset sådan her før. Men det er Paolo, der faktisk har den dominerende position, kan man sige, at med, at han er i midten af ringen. Men Simon Carlsen, ingen bollemælk her. Det her, det kan gå ind og blive rigtig grimt. Det kan gå hen og blive rigtig grimt. Det her kan gå ind og blive hvad som helst. Altså det eneste, der er garanteret, det er, det kan maks være 12 minutter mere, men det kunne sagtens være om 5 sekunder, vi har nået slut. Til gengæld, hvis de bliver ved med at lægge den her energi for dagen, så ser vi ikke 3 runder slutte her. Altså det kan ikke ske. Der er en af dem, der rammer den anden. De kaster tunge bomber hele tiden. Læg mærke til de knæ der. Fået en ordentlig evne under højre øje, Simon Carlsen. Igen arbejder knæene på Carlsen. Det er det, vi omtaler hele tiden Paolo som den unge. Carlsen er altså kun 28. Han er stadigvæk i gang med at vokse og sige. Altså, der er stadigvæk 2-3-4 år, før han når sin fysiske top. Så når vi kalder Paolo for den unge, så er det bare, at vi burde kalde ham Paolo den yngre. Ja. Men ja, altså, jeg ved selvfølgelig ikke, hvor mikrofonerne de sidder her. Jeg kan igennem mit headset høre, at publikum, de vil have Paolo. Ja, men det vil Simon Carlsen altså også. Ja, han vil have et stykke af ham. Og vi kan absolut ikke afskrive Simon Carlsen efter det, vi har set her i de første 3,5 minutter. Jeg er faktisk ufattelig imponeret. Jeg synes, at Carlsen han ejer størstedelen af den her runde her, fordi at det er egentlig meget lige i deres slag med hænderne. Men sparkene, det er jo faktisk kun Carlsen, der har dem. Og så bestemmer Carlsen afstanden. Jeg tror, det vil frustrere Paolo, at han ikke kan komme ind på ham. Og når han først kommer ind, så får han de her knæ i modtagelsen. Bare den der var farlig til gengæld. Dem skal han ikke sende mange af steder af. Og igen. Altså, der Carlsens næse, den kunne ikke lide det her. Men de knæ, de er farlige. Men de behager ikke Mikkel Paolo. Paolo ser slet ikke ud til, at han nyder det her. Men han oplever, han signalerer flere gange, Paolo, at han bliver ramt i skridtet. Og den kommer knæene i arbejde for Simon Carlsen. Men det er her, det er lige præcis her, Paolo han skal være. Der er ikke langt ind til hans modstander. Modstanderen kan ikke gå tilbage med et skridt. Han skal simpelthen have ham ind i den her op ad væggen. Ej. Hvad var det? Det var som om, at han lige stivnede et sekund. Men så snart Paolo han greb momentum, så var han der alligevel. Hey!
Simon Carsten, han bare nede med dig. Det er ringet. Det var så meget på gongongen det her. Og Paolo troede selv, at dommeren kaldte kampen. Og det er altså en første omgang, der i den grad slutter i Simon Carstens favør. Jamen, den slutter netop i Simon Carstens favør, og det her, det viser, at nok kunne oddsmakerne sige, at den populære kæmper var favorit. Men var det den dygtigste kæmper, de gjorde til favorit? Det er mere det, der vi skal se senere. Carsten har lavet en perfekt gameplan til det her. Han ved lige præcis, hvor han skal stå i forhold til ham. Vi må se også nu, har jævnet sig noget gevaldigt ud, må man sige. Men lad du mærke til, at de stadigvæk har Paolo til favorit. Igen, jeg skal ikke sige, hvordan folk de skal bruge deres penge, men hvis jeg havde flere sms-kroner på min telefon, så var den gået til, at jeg havde smidt 100 kroner på en seddel på Carsten. Men vi er altså kun en tredjedel inde i det her drama, som jeg næsten kan mærke, at det her kommer til at blive. For der er ingen af de her to kæmper, der kommer til at gå frivilligt ned i gulvet herfra. Det er helt sikkert. Men jeg er mest interesseret i at se, ja, nu den når vi så desværre ikke. Anden runde går i gang her. Jeg vil gerne have set det sidste slag. For der røg han godt nok på enden. Igen afviger han rigtig flot, Simon Carsten, og så sender han dag et par slag afsted. Carsten, enormt god til at gå et skridt tilbage, men kun et skridt, og så sende en spark afsted. Og det er lige præcis der, hvor Paolo han er hver gang. Carlsen er så stor, som han er. Det virker som om, man vil se det på kilometers afstand, hvad han gør. Men han signalerer det ikke så meget, før han gør det. Han gør det bare. Men nu er Paolo der. Nu er Paolo der. Igen i Norsamme. Lige skridtet. Og Paolo, han er... Og igen Paolo er fortsætter. Og det er slut. Og det er slut. Mikko Paolo gør det igen. Han gør det igen, ja. Wow. Nej, det der jagede han dem. Prøv at se Simons øje. Stakkels øje. Jeg går ind og siger goddag til vinderen. Og vi har altså en Brøndbyhal, der er fuldstændig på kogepunktet. Alle mænd er faktisk samlet op omkring selve ringen herinde i Brøndbyhallen. Det er virkelig et drama, der udspiller sig her. Mikkel Paolo så ud til at være store problemer imod Simon Carlsen. Men alligevel, så fik han altså set sit moment til at gå ind og straffe Simon Carlsen, der i den grad fik at føle på det her kæmpe, kæmpe talent. Og så kan vi altså dermed afgøre, at Mikkel Paolo, han bliver den første indhæver af et titelbælte her i Royal Arena forbundet. Og det bliver altså med sejr over Simon Carlsen, og dermed bliver han nu ubesejret i sin første 8 professionelle kampe. Promoter Anton Kessel står ind i ringen med bæltet, som om et øjeblik skal omkring herren her. Mikkel Paolo, men vi skal selvfølgelig også lige have samlet Simon Carlsen, som havde så stor ære af den her fight. Lad os komme op i ringen. Vi har fundet en vinder i anden runde efter 1 minut og 30 sekunder. Til den
Så tog fanden ved dig, og du sendte en by af slag afsted, der sluttede kampen. Lad mig lige tage dig tilbage til første runde først. Var du nervøs for den modstand, som der blev budt dig? Man må sige, at Carlsen han var meget aggressiv også og sendte spark afsted i første runde. Jamen, ja, jeg var lidt nervøs. Jeg vidste, han ville prøve at spille på, at ligesom at han var hård. Men jeg kunne se allerede efter første gang, hvor jeg ramte ham med jab, hvor han fik en lille mus her, og det begyndte at genere ham. Så kunne jeg se, at jeg kunne ramme ham, og jeg kunne se, at han... Altså, at jeg ryster ham, når jeg ramte ham. Så efter noget tid, så tænkte jeg, okay, nu satte jeg hele butikken. Så... Du var to store mænd, der ramte hinanden. Hver gang I ramte hinanden, så lignede det virkelig, at I begge to blev rystet. Du endte med at sætte ham på røven. Du havde muligheden for at kæmpe i USA nu, og valgte alligevel at tage hjem til Danmark, da Bellator gav dig muligheden for at erhverve det her bælte. Var det noget, som du sagde ja til med dig sammen, eller overvejede du ikke at tage den her kamp? Jamen, det var faktisk Bellator, som sagde, at jeg skulle gå ud og finde en kamp selv, fordi de kunne kun skaffe mig en kamp i oktober. Så de sagde, at de synes, det var en god kamp, og det synes jeg også, det var oprindelig mening, vi skulle mødes, så... Det var, ja, det var ligesom det skulle være. Lad mig fortælle dig, jeg har lige set kampen, og det var en god kamp. Og jeg er rigtig glad for, at du kom hjem. Mine damer og herrer, tidlig jul i år. Lad os lave noget larm for vinderen af det danske Royal Arena bælte, Mikkel Harlow. Lad mig lige komme herover. Carlsen, du ændrede dig hos oddsmakerne i løbet af første runde, og det blev, man kunne tjene mindre og mindre på at have dig til vinder, hvilket betyder, at de måske synes, at du gjorde det rigtig godt i første runde. Hvad skete der her? Overrumpede han dig bare lige pludselig, eller så du dem ikke komme? Jeg så ikke den sidste komme, nej. Den sidste så du ikke komme. Du havde meget, meget held med din lange spark, et skridt tilbage. Og så havde du fundet afstanden og sendt et spark afsted i første runde. Hvordan ændrede gameplanen sig så i anden runde? Jamen, jeg synes ikke, den ændrer sig. Han rammer mig rent, og ja, godt arbejde for ham. Mine damer og herrer, stor i nederlag. Bedre end os alle sammen skal vi også have noget alarm for Simon Carlsen! I kan kalde ham bad guy, jeg kan kalde ham good guy. Vi glæder os til Royal Arena, omgang 3. På gensyn, mine damer og herrer, i december. Og det var altså slutfacit for det her Royal Arena 2-stævne, som det altså blev til her i Brøndbyhallen. Og historien, den endte jo, som de fleste nok havde håbet og regnet med. Mikkel Parlo vandt over Simon Carlsen i den ultimative MMA-kamp på dansk grund. To af de allerstørste fighters i Danmark over for hinanden. Og dermed må man sige, at Mikkel Parlo blev sendt rigtig, rigtig flot afsted til USA, hvor han altså skal kæmpe for Bellator. Mikkel Parlo vandt altså mellemvægt bæltet i Royal Arena, og dermed så skal vi til at lukke ned for en fantastisk aften her i Brøndbyhallen. Royal Arena er tilbage senere på året her på kanalen. Indtil da siger vi tak for nu og på gensyn. Arena 2 præsenterer